Magt, medier og medialisering. Overordnet problemstilling er mediernes stigende brug af populisme frem for konservatisme en forringelse af det danske demokrati. Indledning. Medierne, den fjerde statsmagt, politikernes vagthund, har gennem sidste årti gennemgået en massiv udvikling. Det er i dag muligt at blive oplyst af langt flere medier end tidligere set. Denne medialisering betyder, at danskere, der vil ud med et budskab, er nødsaget til at søge nye tilgængeligheder i forhold til tidligere. I denne sammenhæng spiller sociale medier, som f.eks. Facebook, Twitter eller Instagram, en meget stor rolle. Dette forbrug af medier og disse mediers formidling af nyheder er afgørende for det danske demokratis eksistens. Grundet disse nye tilgængeligheder mener Rasmus Barrud Thomsen, at vi skal være forsigtige med vores brug af sociale medier, som f.eks. Facebook, da det kan påvirke vores evne til at selektere information. At selektere vil sige at selektere mellem, hvad der er vigtigt og hvad der ikke er. Mister vi den evne til at fokusere på, hvad der er vigtigt, vil det være farligt for demokratiet, da danskerne i stedet for vil koncentrere sig om, hvilke initiativer, der bliver foreslået for at forberede landets fremtid, vil koncentrere sig om small talks og ligegyldige statusopdateringer på nettet og på Facebook. Overordnet set er der stadig flere danskere, der ønsker at modtage deres nyheder tilbagelænet og rettet mod fjernsynet. Avishjemmesider og som tidligere nævnt de sociale medier har der også en stor rolle, og en rolle, der stadigvæk er i udvikling. Det er specielt de unge, der er blevet fanget nettets selvkontrollerende måde at erhverve sig dagens nyheder på. Denne udvikling af specielt de unges nyhedsvaner ses tydeligt i bilag E, som viser brugen af massemedier i forhold til alder. Her bruger 64% af de 16-29-årige nettet til at læse nyheder, mens det kun er 28% af de 60-69-årige, der gør. Det er kun måden at erhverve sig nyheder på, der har udviklet sig. Også tv-nyhederne har udviklet sig til ifølge Gry og Cecilie Vogn og Falkenstrøm det værre. Populistiske tv-nyheder er nemlig en stigende tendens, som også kan få flere fatale følgere for vores demokrati. I hvert fald ifølge de to journalister, som mener, at mediernes stigende interesse i at opfylde seernes ønsker betyder, at det ikke længere er demokratisk oplysende tv, som er det almene. Niveau 1 viser forholdet mellem afsender og modtagerorientering. Ifølge modellen så finder medierne i dag en mellemting mellem seerfokus og nyhedsorientering. Modellen viser desuden også, at der sker en udvikling inden for afsender og modtagerorientering. Når man snakker om nyheder, findes der 5 kriterier, som er med til at afgøre, om begivenheden er en nyhed. De 5 nyhedskriterier er aktualitet, er begivenheden aktuel, jo tættere på nyheden begivenheden er, jo bedre. Elektroniske medier har her en indlysende fordel, da de jo kan transportere direkte fra lokaliteten. Væsentlighed. En nyhed skal være væsentlighed for modtageren, og jo tættere nyheden er på modtageren, jo bedre. Konflikt. En nyhed skal om en konflikt. En nyhed med en konflikt er selvfølgelig indlysende mere interessant end en nyhed uden. Identifikation. Kan nyheden skabe en identifikation med modtageren? Den skal kunne vække følelser og indeholde stof, som læseren kan spejle sig i. Sensation. Er nyheden en sensation? Indeholder den uventede og overraskelser, en afsløring eller en skandale, som kan skabe kaos. Tabellen, side 15 i den opgjorte rapport, som kan ses i litteraturlisten, viser danskernes brug af online og offline medier. Selvom online medier fylder mere og mere, viser tabellen, at mange danskere holder fast i de gamle offline medier. Blandt 18-24-årige er der kun 14%, der har lagt offline nyhedsmedier helt på hylden. Det er stadig de ældre, der dominerer klart blandt de offline medier. Blandt bruget af de offline medier. Analyse. Fra konservative afsenderorienterede nyheder til populistiske modtagerorienterede nyheder. Vi er gået fra kun at have de mest relevante historier i forhold til vores demokrati, til om alt, hvad der bevæger sig i samfundet. Der er vi afhængige grad på grund af udviklingen af brugen af de forskellige nyhedsmedier. For med indførelsen af online-medier er det blevet væsentligt nemmere for den enkelte borger at holde sig opdateret. Men det har også en ulempe. Det har den ulempe, at den enkelte borgers krav til mængden nyheder er steget, og det har samtidig gjort, at kvaliteten af nyhederne er faldet. For vi er gået fra at have færre, mere genarbejdede og relevante nyhedshistorier, til at have en ekstremt stor mængde nyheder, der på grund af tidspres ikke er genarbejdet og ikke har nogen specifik relevans over for det demokratiske samfund. De forskellige nyhedsmedier har ændret deres synspunkt i forhold til, hvad de mener, der skal bringes frem i lyset til den danske befolkning. Det har de i stor grad, fordi at vi i Danmark som befolkning har ændret vores efterspørgsel af nyheder.
Med det mener jeg, at vi er gået fra at have en samfundskritisk konservativ befolkning, hvor den største interesse er i samfundsorienterede og demokratifremmende nyheder, til at have en overhængende populærkultur, hvor omdrejningspunktet er underholdning. Den danske befolkning vil hellere høre om politikere som privatpersoner, end de vil høre om den politik, de fører. Et hurtigt eksempel. Valg 2011. Størstedelen af mediefladen brugte i større og større grad deres sendte arbejdstimer på at følge politikerne som privatpersoner. Især en mand blev fuldt intens, nemlig Villy Søvndal. Og man mener, at han havde en stor rolle i de røde partiers valgsejr. Det kalder man også Villy-effekten. I sammenhæng med den større politiske medieflade og forringelse af nyhedskvaliteten er public service-niveauet også faldet. Meningen med public service er, at det skal give relevante nyheder, der skal fremme demokratiet. Med reference til det, jeg sagde tidligere om, at den danske befolknings ændring i efterspørgsel af nyheder og den stigende populærkultur, kan man udlede, at det har forringet public service-niveauet. Danskere har, også selvom de nye bølger af online-medier er kommet til, svært ved at give slip på de traditionelle offline-medier. Selvom online-medierne er den stigende tendens i det generelle mediebillede, så holder danskerne fast i mere traditionelle medier, såsom tv- og radionyheder samt aviser. Det viser dog, at det er mest den ældre generation, der holder fast i offline-medierne. Det er fordi, de ældre generationer er mere konservative end de yngre generationer. Det er fordi, de er vokset op med en mere konservativt nyhedsbillede, og de har i større grad undgået den nye bølge af politiske nyhedshistorier. Hvorimod de yngre generationer er vokset op med et mere populistisk nyhedsbillede. Det viser sig derfor, at det populistiske mediebillede er kommet på grund af en række ting. En ændring i den enkelte borgers krav til nyhedsmængde og nyhedskvalitet. Den teknologiske udvikling gør det nemmere og hurtigere at tjekke nyheder. En mindre samfundskritisk befolkning. En forenkling af mediefladen. I en kontrast til det viser det sig også, at vi stadig holder fast i de traditionelle nyhedsmedier. Diskussionsstilen. Der er en svær balancegang mellem, hvordan medierne skal lægge deres fokus. Hvor meget vægt de skal lægge på henholdsvis at underholde, og så rent faktisk at oplyse borgerne omkring nyheder. På den ene side skal nyhederne være saglige og informative, hvilket også er mediernes primære formål. Men på den anden side er det også vigtigt, at så mange mulige borgere modtager nyheder. Og der er altså tendens til, at flere ser med, hvis nyhederne er mere interessante. For hvis ikke borgerne engagerer sig i, hvad der sker i ind- og udland, går det blandt andet ud over demokratiet, fordi borgerne kun ved, hvem Helle Thorning er, fordi hun tager selfies, og ikke fordi hun er statsminister, hvilket er hendes primære opgave. Desværre føler især public service-kanalerne, at de har været nødt til at skære ned på kvaliteten i deres udsendelser og vælge emner med større underholdningsværdi for at få flere seere. Hvis så public service-kanalerne ikke længere serverer nyheder med noget fagligt gods i, vil det også medføre, at de danskere, som er højt uddannede, vil falde ned på et lavere niveau, fordi de ikke længere bliver udfordret. Public service-kanalerne har altså valgt at svigte deres primære og trofaste seere for at udvide seertallet. Seertallet er blevet et kriterie for succes, og især i primetime fra kl. 20 til 22 har medierne ekstra tendens til at være populistiske. Det betyder altså, at journalistisk kvalitet må underordne sig kravet om mange seere, og det kan betyde flere journalistiske fejl i nyhederne. Når public service-medierne i stigende grad har fokus på de populistiske nyheder og underholdning frem for oplysning, vil det altså blive denne verden, som danskernes daglige kommunikation relaterer til. For eksempel i form af underholdningsnyheder, omkendte og sensationsnyheder. Det der erstatter en verden baseret på oplysende nyheder. Den populistiske drejning kan man altså sige er en trussel mod danskerne som oplyste borgere og dermed som demokratisk deltagende. Der er altså en tendens til, at nyheder indeholder det uventede og en konflikt, hvilket er meget godt i forhold til de 5 nyhedskriterier. Men desværre har medierne haft tendens til de senere år at glemme at inddrage væsentlige nyheder, som også er en af kriterierne for en god nyhed. Hvis alt dette fortsætter, vil vi i fremtiden se, at den stigende tendens til populistiske nyheder har samfundsmæssige konsekvenser. Når medierne i stigende grad har underholdning som en af deres hovedkriterier, vil der komme andre temaer på den offentlige og politiske dagsorden. Heraf følger emner som populærpolitik og i det hele taget nyheder med et populistisk indslag og underholdende indslag. I stedet for
Derfor går vi glip af mere væsentlige nyheder og dybdegående reportager, eksempelvis international politik i EU, FN og NATO. I fremtiden håber vi også, at vi i Danmark og de seriøse tv-medier i Danmark vil bevæge sig væk mod den populistiske glidebane, de har været på de seneste års tid. I stedet håber vi, at det vil bringe oplysende nyheder. Public service-kanalen skal nemlig sikre, at de danske borgere får den oplysning, der forudsætter, at de kan deltage i demokratiske processer og herved forholde sig kritisk til de politiske magthavere. Underholdningen skal de kommercielle medier nok sørge for at producere. Vi har i forvejen nok kanaler, hvor kanalernes primære formål er underholdende. Nyhedsudsendelserne burde også holde sig til deres primære formål, nemlig at fortælle væsentlige og relevante nyheder. Konklusionen er mediernes stigende brug af populisme frem for konservatisme en forringelse af det danske demokrati. Det var den problemstilling, vi gik ind til opgaven på, og den har vi så besvaret i nedstående tekststykke. Hvis tendensen fortsætter, altså medier hovedsageligt viser populistiske nyheder frem for væsentlige nyheder, vil vi i fremtiden ikke have grund til at have public service stationer som DR og TV2. Det vil vi ikke, fordi de ikke yder deres primære formål. Det vil resultere i, at myndighederne, Christiansborg, kan styre den danske stat ukritisk. Uden public service er det nemlig ikke den såkaldte fjerde statsmagt og vagthund til at agere kritisk over for magthaverne i samfundet. Derfor er den stigende brug af populisme en forringelse af det danske demokrati. Det viser sig dog også i kontrast til den generelle opfattelse, at vi stadig holder fast i de mere traditionelle medier, såsom tv- og radionyheder samt aviser. Det er dog primært de ældre generationer, men også lidt de yngre, der gør det. En vigtig ting at huske er, at public service er for og til borgerne, men ikke nødvendigvis formet efter borgernes interesser, som det også fremgår af bilag B. Når vi tænder for medier som nyhederne og 21. søndag, skal vi ikke underholdes, men nærmere blive oplyst. Det er nemlig programmernes fornemste opgave. I fremtiden håber vi, at de danske medier, og især public service-kanalerne, vil have større fokus på deres pligt, og så til dels ignorere, hvad markedet efterspørger. Fordi, hvorfor er Helle Thorning selfie en nyhed?